Velkommen til nyhederne. Tirsdag den 5. februar blev kritikeren Lars Hedegaard udsat for et drabsforsøg, da en postbudlignende mand bankede på hans dør. Ja. Jeg oplevede det, at vi var ude og gå en tur, så kom til noget spisning, og så ser vi så en mand, der er ved at blive skudt. Og efter det så spurgter vi så hen for at se, hvad der er sket, hvorefter vi ser en gerningsmand, der løber ind i en have, hvor vi så ringer efter politiet med det samme. If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?